Okay, jeg vil lige beregne linjen for A og for B, så jeg tænker bare, at vi starter ud med A. Okay, vi har lavet en lille eksempel med en taxitur, så der var kørt 2 km hernede, den går ud i kilometer, og den går op i pris. Så når jeg har kørt 2 km, som er x1, så skal du have med 50 kroner, som er y1. Og det samme her herovre, bare med x2, som er 5 km, og så går du op til y2, som er 80 kroner. Og så har vi lavet en lille beregning herovre, hvor du har y2 og minus y1, som det samme giver 30 kroner, har vi skrevet hernede. Og så har du x2 og x1, så du også har minus, der giver 3. Så dividerer du bare 30 og 3, det giver 10, så a, det er lige med 10. Og herovre, der har vi sat y2 ind, og så har vi sat a ind der. Nej. Jo, rigtigt. Og så har vi sat x2 ind der. Det giver så, og så ganger vi bare 10 og 5, det giver 50. Så bruger vi 80 og 50 dernede, det minus jo bare, det giver 30, så b, det er lige med 30. Og skal jeg bruge en plus her, så kører bare ned, det betyder så, at den starter ned på b, kører op igennem punktet her, som er ud for 50 og 2 km, og så kører den bare op igennem her. Sådan der. Det var det.